Det danske sommerland er under forandring. I stedet for at bevare, river vi ned og bygger nyt. Store, bekvemmelige feriepaladser. På den lange bane er det et problem. Heldigvis ser vi lige nu en ny generation af sommerhusejere, som vælger at puste nyt liv i gamle sommerhuse. Men det er jo ikke altid, at det går helt, som man har håbet på. Sammen med møbelvirksomheden Carp Design og et stærkt makeover-team har vi Landfolk besluttet os for at give en hjælpende hånd med. I løbet af 3 dage vil DIY og indretningseksperterne Susie Frank og Johanne Komitz forvandle et A-sommerhus med potentiale til en børnefamilies drømmesommerhus. Stefan, prøv lige at se. Kæft, det er fedt. Velkommen til Sommerhusforvandlinger. Susie og Johanne, velkommen til Gjelle Odde. Tak. Tæt på Lemvig. Ja. Velkommen til Julie og Steffens skønne A-sommerhus, som vi står foran her. I har jo slet ikke været inde og se det endnu. Nej. Er I spændte? Ja, helt vildt. Ja. Helt vildt. Hvad håber I, at der venter på jer, når I træder ind ad døren? Jamen det ved jeg ikke. Bare en stor legeplads, hvor vi kan slå os løs. Altså nogle flader, der kan få noget maling og nogle kroge og måske lidt nips og lidt hygge, sådan man kan tage udgangspunkt i, eller et eller andet, sådan, så vi ved, hvad pokker vi skal gå efter for en stil. Ja. Jeg håber på noget, der er hyggeligt, og noget, som kan virke endnu mere indbydende, når vi så har været i gang. Også, ikke? Nogle materialer, der er til at arbejde med, og ligesom skabe noget hygge ud fra den base, der er. Ikke? I har jo faktisk ikke mødt hinanden før. Nej. Hvad tænker I at få ud af at gøre det her sammen? Og hvad er det, I kan tilføre os hver især? Jeg tror, vi har måske vi sådan rimelig meget stil. Altså en god fællesnævner, ikke? Ja, ikke? Nogle dejlige lyse farver og nogle loppefund og noget sådan... legesyg og sådan lidt, ikke? Jeg er i hvert fald utrolig spændt på at se resultatet, og ønsker jer bare alt muligt god arbejdslyst. Tak! Og så ved jeg, at Julie, hun står inden for at vente på jer. Så værsgo og træd nærmere. Tak! Julie, vi er kommet til det her virkelig fine sommerhus, som virkelig ser spændende ud. Men kan du ikke fortælle os lidt om, hvordan har du fået fat i det her sommerhus? Jeg har på udkig efter sommerhus i området, fordi jeg har familie, der bor her. Faktisk på samme vej som her. Så det var vigtigt for os, at vi ligesom fandt et sted, der var tæt på dem. Ja. Og så faldt vi tilfældigvis over det her, og synes det var så lidt skævt i det. Lidt anderledes, så det kunne vi egentlig rigtig godt lide. Vi forsøger lidt, hver gang vi er heroppe, så har vi et eller andet projekt, vi går i gang med. Men det tager tid. Vi har rigtig mange idéer. Min mand har endnu flere end mig, og jeg prøver sådan at holde ham lidt tilbage igen, men vi er jo gået lidt i gang. Er det blevet sådan, at I er trætte af, at I ikke får noget mere heroppe, eller hvordan har du det lige nu? Jeg tror lidt, der er en frustration i os over, at tingene tager bare mega lang tid, når man har 2 små børn. Og plus, at vi på det tidspunkt var min mor meget syg, så der kunne vi jo ligesom være tæt på hende ved at have vores egen base heroppe. Så giver det måske også lidt mere betydning huset på en eller anden måde i det store hele. Helt sikkert. Ja. Jeg tænker lidt for os, så handler det rigtig meget om at få en hånd og få en hjælp til det, som vi bare vil tage imod. Hvad tænker I? Hvilket rum er det, som I tænker, at det kunne vi virkelig godt tænke os for lidt hjælp til her? Det er jo helt klart her, vi bruger allermest af vores tid. Det er leverummet her, altså, det er fuldstændig leverummet. Der tænker jeg, det må jeg rigtig gerne få en kan komme hjælp. Op på vores hjem vil jeg gerne have lavet en ekstra soveplads, fordi vi kommer til at få venner på besøg og familie på besøg, og det med sådan at kan tilbyde, at de også kan bo ved os, det synes jeg bare, det kunne være rigtig fint. Så det er virkelig sådan, det her sted, det er et sted, I slapper af og hygger jer og er sammen med venner og familie, og der skal kunne være børn og mennesker og gæster ind ud, nogen sover, nogen leger i haven. Det skal bare Emma-liv. Og tak fordi du og I er så modige og lader os overtage sommerhuset her for en stund i hvert fald. Og, vi finder på noget rigtig godt, det er jeg sikker på. Og jeg glæder mig helt vildt til at komme med hele min familie og se det. Er det nu? Er det ikke det? Ja, er der. Værsgo. Så er der ingen vej tilbage. Så er det nu? Ja. Så er det nu. Værsgo. Det er jeres. Giv den gas. Tak. Okay, her har vi et godt, men lille soveværelse. Det er så herinde, hvor hun siger, Julie, at den bitte sover her, ikke? Det er sådan et sted, som... altså, hvis man lige svingede en malerpensel herinde, så tænker jeg, så kunne det i hvert fald godt det kan hurtigt blive lyst og, gøre en forskel. Og hyggeligt, ikke? Jo, men lidt crowded lige nu. Man kan faktisk kun lige komme ind. Ja, det er ikke helt dumt. Okay, lad os se det næste. Ja. Der er godt nok... God størrelse. Ja, det er vist også det, der er mest plads i. Ikke? Her der er pusleplads.
Man kan godt se, hvad de har haft tænkt lidt. Der er lige hængt et par stråhatte. Ja, de vil gerne hygge lidt, ikke? Der står lige lidt sådan stilleben derovre, men man kan godt se, at der er blevet sat nogle ting ind, men der er ikke blevet svunget pensler eller gjort. Men noget lys herinde, det vil være rigtig fint. Det bliver lidt mørkt. Ja, lidt mørkt. Lidt mørkt. Jamen, det er jo så ligesom her, man kommer ind, ikke? Og der er smalt og fint, men det giver ligesom den her lille fordelingsgang. Det er et sted, som man godt kunne gøre lidt mere sammenhængende igen også. Der er mange forskellige elementer. Sådan, der er et sort spejl, som er sådan, den stikker i en retning, og så er der lige lidt gang i nogen. Så er der noget gråt træ. Med nogle få ting tror jeg, vi kan få det til at hænge sammen igen. Måske lige hive de der gode gamle 80'er-reb ned. Så det, der er dejligt, når man kommer herind, det er, at man har et vildt skønt kig ud i stuen. Ja, det er jo det her gamle snedkerkøkken, som Julie snakker om, de er så glade for, ikke? Ja. Det, jeg synes er lidt sjovt her, det er, jeg synes også, vi får en lille smule en fornemmelse af, måske hvad deres stil er. Sådan, der er en gammel syltekrukke, og der er lige lidt træ her, der er det her bare træ, som man også har som bordpladen. Der kommer der rigtig meget af det her plastik noget, som vi måske skal prøve at lige fjerne nogle af farverne. Ja. Der er lidt mange farver. Ja, helt klart. Så hvis vi kunne give den en god base, lidt ro, og fjerne nogle af de der, og få alle de der plastikting måske ind i skabene. Man fornemmer helt tydeligt det, som Julie hun også selv har fortalt os, at det er et sted, hvor børnene må være, og der skal være plads til leg, og der er et vildt dejligt legehjørne derovre. Ja. Vi har i hvert fald den her forærende, fordi man kan sige, at det er en lidt en gratis bænk et eller andet sted. Det er det da nemlig. Så kunne man måske på en eller anden måde få hele rummet til at spille med farver i form af noget tekstil, noget puder, noget tæppe. Det har totalt godt potentiale til at blive funktionelt, men vildt hyggeligt. Ja, men igen det her med malingen, ikke? Altså, hvor meget det kan give. Det bliver lidt mørkt, ikke? Det kunne være fedt, hvis vi kunne ført alt det lys med, men bevare bjælkerne. Ja, jeg må sige, når jeg kigger op her, så drømmer man om, at det bare er hvidt træ, man kigger på. Det vil virkelig få den der dybde og lys med, ikke? Wow, det vil gøre en stor forskel. Det kunne virkelig være lækkert. Ej, jeg er simpelthen så spændt. Det er jo helt vildt så lyst, altså. Wow. Og fint, hva'? Okay. Ej, det er et lækkert ekstra rum, har de haft gang i nogle ting og sager selv. Ja. Jeg ved ikke, om hun har tænkt det der med, at det skal associere til havet. Vi er ved tæt vand, strand, men det kunne være fedt at så føre de der elementer med ned. Ikke? Du har jo en kæmpe lækker plads til ekstra hygge, sovesofa, bord, altså gøre noget lækkert, ikke? Ja. Det var det sidste rum, som jeg tænker, vi kan drage rigtig meget inspiration af. Det er bare arbejdshandsken på. Skal vi ikke bare komme i gang, eller hvad? Vi går i gang. Ja. Som det er lige nu, så tænker jeg, at i virkeligheden kunne det være dejligt for alle rum at få lidt kærlighed. Ja. Der er noget, jeg har tænkt på, som også kan skabe en masse hygge. Det kunne være sådan noget som et eller andet vægtæppe. Det kunne være en fisk eller sådan et eller andet, som man så broderer. Ja, enten sådan patchworker det på, eller noget af det samme, det der beige sandagter. Så meget potentiale. Ja. Der skal lige lidt kærlighed, lige lidt maling til. Ja, lige præcis, ja. Når man kigger rundt, så virker det som om, at der er måske en lille smule, ikke stilforvirring, men der er mange elementer. Der kan være lidt, der er lidt afstykker, og så er der måske noget, hun har fundet på et loppemarked, hvor det enkelt har stået, og hun tænker, det er fedt. Ja. Når det så kommer sammen, så fungerer det for eksempel ikke så godt i helheden. Vi samler farvepaletten lige lidt mere let, ikke? Og blander ind med det her træ og lysner det hele. Ikke? Ja. Og det, man forbinder med et sommerhus i virkeligheden, ikke? At det er hyggeligt, og der er nogle tekstiler, og der er stoflighed. Der skal males. Jeg skal have gang i symaskinen, og der skal ryddes ud og organiseres og alt det her. Ikke? Vi skal også have valgt nogle fede karvmøbler og stof dertil, ikke? Så det hele spiller sammen. Vi har jo set deroppe, at de er gået i gang med det her med at male loftet op ved hemsen. Og det er en kæmpe brød at slå op at begynde at male hvidt. Men jeg synes, vi skal gøre det, og jeg tror, at det vil være en kæmpe surprise og en virkelig stor forandring, der skal run på, når vi mødes næste gang. Ja, vi får mega travlt. Ja. Lige nu, der har vi jo simpelthen en hær af gode landfolk, Karup, designfolk, som maler på livet løs. Der er et loft, og vi gjorde det. Vi er kommet i gang med det. Ja. Vi besluttede os for, at det kunne ikke være anderledes, end at loftet her ovenover stuen, det også skulle males. Da vi ankommer her til morgen, læser alle de gode loppefund ud, så er jeg sådan set bare klar til at gå i gang med at indrette. Men der er lige lidt, der skal gøres inden da. Vi giver den max gas. Den skal have fuld gas, og vi bliver ved, indtil vi ikke kan mere i dag. Vi er
rigtig mange, der går oven i hinanden, og vi spilder lidt maling og trækker lidt med rundt, og så er det lidt trængt at være så mange på en plads nogle gange. Men jeg synes egentlig, vi er ret gode, og der er god teamånd, og alle vil det bare helt vildt godt, og god stemning. Det er skruerne, den er gal med. Det kan ikke være anderledes. Ej, hvor er det fint, hva'? Ja, ikke også? Mega fint. Hvad med lamperne? Skal du om og se, om de hænger her om på tørsnoren? På tørsnoren? Ja. Jamen for fanden. Der var jo en fin tørresnor om på bagsiden af huset, så den tænkte jeg, den hænger jeg lamperne op på, når de sprayede. Så jeg stod bare med dem i hånden og sprayede lige med lidt plastik under, bare for jeg ikke ødelagde den fine græsplæne alt for meget. Så der bliver sprayet, og der bliver penslet, og der bliver alt muligt. Så forhåbentlig så hænger det mega godt sammen til sidst, når vi får sat det hele sammen i morgen. Små ting kan gøre meget. Sådan noget som sy nogle små nye puder, eller finde nogen på genbrug, eller lige købe en plæt og ligge. Så pludselig så hænger det sammen med resten, og så får det lige et løft. Fordi mange måske ikke har lyst til at sætte kæmpe mængder af penge og købe en masse nyt til sommerhuset, men bare sådan lige omfavne det, der er, og lige give det en lille makeover, ikke? Johanne? Susie? Må jeg se? Er du færdig? Nej, jeg mangler lige 20 cm. Det er jo nærmest som at have havet indenfor, ikke? Ligesom derude og derinde. Ja, tak. Den er pæn. Alle loppefund, og der er åbent op. Og... Det ser mega godt ud, at den går rundt. Ja, altså, den kommer med ind i køkkenet. Ja, det giver bare god mening, ikke? Helt vildt. Du er god. Det er så pænt. Det er godt. Den knagerække, vi har valgt at hænge op inde i køkkenalrummet, er jo malet i samme blå farve som væggen. Og det gør egentlig, at både knagerækken og væggen smelter lidt sammen. Så de ting, der kommer på, det ser bare sådan rigtig roligt ud for øjet. Så på den måde, så bliver det ikke knagerækken, der sådan får fokus. Det bliver egentlig bare køkkenet i sig selv, og så den her blå væg. Nå, Johanne. Susie og jeg, vi har også fundet noget tid til at tage os af uderummet, fordi nu hvor vi får malet det hele hvidt, og det bliver så luftigt, så ryger blikket automatisk ud af, og derfor så er det dejligt, hvis der er noget fint, som det også kan lande på, når man kommer udendørs. Så har vi en lille manual, du. Okay. Du skal den på ydersiden, altså indunder. Skal den ikke bare vende dig? Nej, nederst. Så det vil sige... Og træt du lidt deri. Vi er ikke verdensmester i at samle møbler overhovedet. Men vi giver hinanden sådan en god kampgejst, og vi forsøger virkelig at holde hinanden op. Og så bliver det bandet en lille smule og grinet lidt, og så starter vi lige forfra en gang imellem, når det lige ser lidt sort ud. Der er noget galt. Er den god? Er den god nok? Den er ikke god. Jeg kommer ikke ud af den. Jeg tror, vi har samlet det bagvendt. Og den holder. Ja, den holder trods alt. Lige nu er jeg faktisk sådan, at jeg synes, det er gået ret godt. Altså, jeg synes, vi er virkelig godt med. Jeg kan godt høre på Susie, at jeg skulle lige slappe af med at være så excited. Jeg var sådan, vi har fået malet over det hele. Så, men hun er jo malermesteren her i foretagendet. Hun ved godt, at det tager lige lidt længere tid. Men jeg er bare så begejstret, fordi man kan se så meget, der er sket. Johanne og jeg har aldrig arbejdet sammen før, og det er jo en fest. Altså, hun er jo sådan lidt en yngre udgave af mig, og vi er totalt gå på mod. Jeg synes, at mig og Susie, vi svinger over al forventning godt. Jeg tror, vi har begge to sådan et mode, som er, vi har en vision, vi er kreative, og nu skal vi ligesom bare have det til at lykkes. Det fungerer helt vildt godt, så hun kan bare ringe til mig, hvis der er brug for en assistent på en opgave. Nu begynder man ligesom at kan se et mønster. Man begynder lige så stille op i hovedet og begynder at indrette, og kan næsten ikke vente for at få de nye møbler ind og få sat virkelig i gang i den her indretningsproces. Vi synes selv, der er rigtig meget hjerte og sjæl lagt i det her, og det passer godt til huset, og vi håber også, det passer godt til værtsparret her. Vi er jo sindssygt spændte på, hvad de synes om det, om vi rammer noget af det, de godt kan lide. Vi har jo selvfølgelig vores egne idéer og vores egne smage, mig og Susie, som vi har bragt med ind i stedet. Men jeg håber også, at de kan mærke, at vi gerne vil være tro mod dem. Så jeg glæder mig til at se, hvad de alle sammen siger. Alle fire faktisk. Det bliver sindssygt spændende. Nemt. Vi fik jo lige en vild idé. Ja. Sådan imellem pizza slice 1 og 2 og vino 1 og 2. Gulvet. Det skal da være blåt. Det skal da være blåt. Det kan da ikke være anderledes. Og så lige med et fedt tæt på. Det er sådan, det går, når man sidder og spiser pizza og lige tager sig et prøv lige at se, hvor lyst det bliver allerede. Ja. Det er sindssygt godt. Det bliver godt. Fedt med blåt gulv. Det er vi spændte på.
Nå, Susie og Johanne, hej. Hej. Det er jo dag 3 nu. Ja. Hvad er status? Hvor meget har I nået fra i går til i dag? Og Vi har nået meget. Vi har nået sindssygt meget. Altså vildt meget. Der er blevet malet, Ja. altså det bliver der faktisk stadigvæk lige rundt omkring, ikke? Men vi er gået i gang med sådan, det sjove, småtingene, alt det, der faktisk skal til at pynte. Ja. Alle idéerne skal realiseres nu, ikke? hvordan går det med det? Jeg tror, det går okay. Ja. Der begynder at være travlt nu, fordi der går ikke Men, så længe før Julie og Steffen står her. Og så er der alle de der ting, der tager tid nu også, ikke? De der ting, der lige skal gøres, skiftes nogle ledninger, nogle lampeophæng og sådan noget. Man tænker, det er nemt nok, men det er det, der tager tid. Det er Mange begge lidt små, Ja. rundt i mange Ja. rum, og Ja. det hele skal lige trådes sammen til sidst nu. Jeg fornemmer gode idéer og sådan en okay rolig hånd. Ja, lige nu. Det nytter ikke noget at gå i panik. Så. Ej, vi er nødt til at lige tage den stille og roligt, Ja. så det bliver super godt end result her. Ja, det skal det nok blive. Vi klemmer ballerne sammen. Ja, Jeg går ind og vælger videre. Godt, Vi tak. ses. Jeg har næsten ikke haft tid til at gå og nyde, hvordan alting ser ud derinde, men jeg kan sådan se ud af øjenkrogen, som det hele det kommer sammen, og møbler det kommer ind, at jeg tror, vi kommer til at nå i mål med de drømme, vi havde for, hvordan det skulle se ud. Vi går og nipser nu og sætter de sidste ting sammen. Der bliver samlet nogle fine sofaer fra Karup også. Og så skal vi egentlig bare gå og do the small magic, Johanne og jeg, bagefter. Jeg har lige fundet et ledigt spot heroppe, hvor der ikke er maling, fordi der er stadig fuld gang i den. Men vi blev færdige med at male alle vægge nedenunder i går aftes. Vi stod til mega sent og malede og tog nogle last minute beslutninger. Der var et blåt gulv, og der er sket vildt meget. Så i dag så er det noget af det sjove, nemlig indretningen. Vi har fået samlet et par senge, og soveværelset er ved at falde på plads. Og nu havde jeg lige tid i 20 minutter eller sådan noget til at sidde og sy en stak puder. Jeg har en masse gamle duge fra nogle genbrugsbutikker, noget af det, jeg har været rundt og finde på forhånd, som jeg lige lynhurtigt syr til et par puder til at pynte nede i den der sofa, som vi jo beholder nede i stuen, som var lidt kedelig. Så bum, en gammel dug, så er der lige lidt frisk dernede. Så det, der er smart med den her fine sofa og seng fra Karup Design, det er, at den kan være begge dele. Man kan bare lige folde op her. Og det er jo ret smart, når man er i et sommerhus, at der kan blive både en sofaplads, men også ekstra sovepladser. Yes. Ej. Det ser så lækkert ud, mand. Okay, jeg må godt lige sidde 2 sekunder. Okay, videre. Jeg har sved på panden. Der er virkelig meget, der skal samles, og mennesker over det hele. Og mig og Susie, der er sådan, sæt den der op, og du derover, og du gør sådan. Men jeg tror, vi når det. Jeg håber det. Vi arbejder egentlig bedst under pres, Johanne og jeg kan godt mærke, at vi begge to sådan er rimelig okay til at bevare overblikket, selvom der er sådan lidt optempo lige nu, ikke? Det føles bare mega fedt. Jamen, jeg har jo snydt lidt på forhånd og fået syet mig sådan et vægtæppe her. Det havde vi en klar plan om, da vi så den her flotte væg og den flotte stol, at der skulle hænge noget her. Velkommen til mit kreakontor. Det er her, jeg slår mine folder til dagligt. Jeg er nemlig i gang med at sådan smoothstart på det vægtæppe, som mig og Susie vi brainstormede på, at der skal laves til A-huset. Det er faktisk et vattæppe, som allerede var quiltet og havde den her flotte effekt. Og så har jeg simpelthen bare med nogle stofrester, jeg havde klippet nogle forskellige sådan lidt organiske former ud og zigzagget på. Det er ikke engang sådan lige eller noget som helst. Det er bare et spørgsmål om at lave et eller andet sådan lidt rustikt, lidt grafisk, som samtidig giver noget blødhed, fordi det er stof, som vi kan hænge op her. Det er meget nemt. Man kan faktisk godt lave det selv. Altså lige nu har jeg det bare helt ekstatisk. Sådan helt, du ved, som om man er til eksamen. Det går hurtigt lige nu. Jeg er så spændt på at skulle vise sommerhuset til Julie og Steffen. Altså, vi har jo knoklet helt vildt igennem, og vi har også taget nogle lidt vilde valg, så jeg er mega spændt på, hvad de siger til det. Men jeg glæder mig bare så meget til at forære dem den her nye forvandling af deres sommerhus.
Hej. Velkommen. Er I spændte? Ja, helt vildt. Hej, goddag. Camilla. Hej, Julie. Godt at se dig. Hej. Julie og Steffen, velkommen til jeres eget sommerhus. Tak. Som vi jo har fået lov at forvandle for jer. Hvordan har I det lige nu? Ret spændende, Jeg er meget spændt. De sidste par dage har været sådan lidt en prøvelse i tålmodighed og ja, slå lidt koldt vand i blodet indimellem, tror jeg. Vi har sagt det hinanden et par gange. Ja, jeg tror også, vi har haft lidt svært ved at koncentrere os faktisk om de ting, vi har været i, fordi bare sådan hele vores tanker har været et andet sted. Rigtig mange gange har vi sagt til hinanden, at der var nogen, der har gjort et eller andet. Og så kan vi ligesom tage den derfra. Ja. Det kan vi godt skrive under på. Ja, det har jeg gerne pænt meget. Johanne og Susie, nu står I jo her og er faktisk lige ved og næsten og skal aflevere sommerhuset tilbage til Julie og Steffen. Hvordan føles det? Ej, ja, altså, da vi hørte, nu er de kommet, så min mave bare mega sommerfuld. Jeg er sådan, okay. Men jeg tror faktisk også, at vi var klar. Ja. Så klar, som vi kunne blive. Ja. Ikke? Jo, rigtig klar. Og kriller af maven, totalt kriller af maven. Helt vildt. Helt, Ja, vi har glædet os til, Vi I håber, kommer. I er tilfredse. Ja. Det har været sjovt. Det har været så sjovt. Ikke så nemt, men altså, vi havde jo en plan, og den har vi fulgt, og så har vi kørt lidt af og på en gang imellem, ikke? Så der har været travlt at smække på, men jeg synes, det er blevet godt, og jeg håber, at I bliver glade for det. Ja. Godt, jamen så tænker jeg faktisk ikke, at vi skal trække den længere, og lad os sammen bevæge os ind i sommerhuset. Ja. Kom. Kom med. Så, kom indenfor i jeres eget sommerhus. Ej, hvor fedt, der er malet fliser. Der er simpelthen malet et gulv, ja. Og en ny gulvmåtte. I en lækker farve. Kom I bare med herind. Mega fedt. Jeg er totalt overvældet over det syn, der møder os, da vi kommer ind. Jeg ved ikke, hvad jeg har regnet med, men det er bare mega fedt. Au, der er nogen, der har travlt. Shit, mand. Jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle sige, for jeg synes bare, det var så overvældende på mange måder. Fordi så kunne jeg bare se, at der er sket noget her, der er sket noget der, og wow, der er også lyst op her. Og der er sådan kommet så god ro også på en eller anden facon, hvor man har lyst til at være der egentlig, synes jeg. Det var lyst, og man blev omfavnet på en eller anden måde. Ikke lige så tungt som før overhovedet. Det er bare simpelthen noget, der bliver taget af skuldrene på en måde. Ej, der kom en ny seng, og Det er sådan en helt tidslomme, man træder ind i. Mega fedt. Og malet væg også. Da jeg så børneværelset, tænkte jeg for det første, at det var mega hyggeligt. Og jeg tænkte, det var sådan en hule, man gik ind i. Der er lavet en form for univers derinde, som bare indbyder til leg, men til at læse bøger. Og jeg synes, der er gode muligheder i det. Og så den der seng jo nærmest skræddersyet herind til. Altså, det kunne ikke være meget større. Nej, den er fed. Ja, helt vildt. Det er fedt, det der. Meget mere let seng. Ja. Altså, det er godt nok helt vildt så meget, det her... altså, det er ny seng, kan jeg se. Ja. Mere let og mere enkelt. Altså, det giver også noget ro herovre ved puslepladsen. Jeg synes, der var mange detaljer, som var virkelig gode og velovervejede. En helt simpel, lavpraktisk ting som puslepladsen. Der er kommet noget ro på, og det er mere overskueligt på en eller anden måde. Det giver noget mere ro for øjet. Det er jo igen, det er jo det der med små ting. Ja. Prioriteret at få malet en masse, og så har man alligevel prøvet, eller vi har prøvet at løfte lidt herinde, ikke? Så skal vi videre, eller hvad? Okay, så kom med. Vil det? Ja, helt sikkert. Okay. Stefan, prøv lige at se. Kæft, det er fedt. Der er blevet indrettet, der er kommet sofa. Der er blevet sådan et helt nyt rum heroppe. Jamen, helt vildt. Vi har jo ikke rigtig vidst, hvad vi skulle med det her rum, udover at vi ville gerne, at der kunne være nogle overnattende gæster. Men samtidig synes vi også, at rummet heroppe var for godt til kun at have en seng stående, og det var det. Hvor det har fået lidt mere multifunktion nu. Altså, man kan godt mærke, efter der er blevet malet heroppe også, og malet derude, at så bliver det sådan en sammenhængende kraft, der er i huset, at det bare tæller meget mere sammen, synes jeg. Hemsen bliver en del af alderummet på en eller anden måde, og det hænger bare godt sammen. Så jeg får sådan mere lyst til at gå derop også nu, synes jeg, og være. Det var jo også der, altså, det vi gerne ville, bringe lyset ind, at det skulle være lyst og lækkert, og også indbyde til, at man får lyst til at sidde heroppe og bare kigge ud. Det har vi virkelig ønsket os.
Hvad siger I til sådan nogle terrassemøbler? Ja, altså man har for helt meget lyst til at sætte sig i dem. Ja. Altså det tror jeg, det er sådan min første umiddelbare tanke. Det kommer vi helt sikkert til at bruge meget mere af det her. Ja, helt vildt. Lurer mig, om vi også kommer lige til at tage en lille lur på det, dig og mig. Jo. Jo. Jeg kunne sagtens forestille mig, at vi sad heroppe, og ungerne var nede i haven og legede sandkassen. Jeg kan godt lide den der lounge-stil, og det er så grounded. Det er mega fedt. Jeg blev sådan lige lidt paf derinde til at starte med, fordi at det tog lidt røven på mig, hvor meget de havde nået. Der er nogen, der har gjort nogle store tanker og taget nogle beslutninger for en, og det er super grænseoverskridende, men vi er virkelig, virkelig godt tilfredse med det, de kom frem til. At der kan ske sådan en kæmpe forvandling i sommerhuset, det kommer helt sikkert til at betyde, at vi kan bruge noget tid sammen som familie, uden at hele tiden tænke på, hvad skal vi nu også have noget, når vi er heroppe. Jeg har lyst til bare at sove her nu og lave aftensmad her og hygge med børnene og bare være i det. Ej, det var mega forløsende. Ja, det er mega så dejligt. Det var virkelig godt at få vist Julie og Steffen rundt. Vi har jo bare, altså vi har jo ikke ventet, det har vi ikke haft tid til, vel, men vi har jo simpelthen bare været så spændte. Og vi stod til sidst og trippede, og nu kommer de. Og nervøse også, ikke? Jo. Men de var så glade, og de var helt optursagtige, ikke? Jo. Det er mega fedt. Ja, det er vildt godt. Det var så sjovt at arbejde sammen med dig. Det var dejligt. Altså, hvis man gerne selv vil lige opgradere sit sommerhus et eller andet sted, så kan det gøres ret hurtigt. Ja. Ikke? Altså, det handler egentlig lidt om en klat maling og lidt tekstil, måske puder eller ny kunst på væggene, som ligesom kan binde nogle nye farver sammen. Ja. Og det er jo ikke noget, der behøver at tage lang tid eller koste vildt meget, vel? Nej. Og så et par loppefund og bruge det, man har. Og så skal vi stadigvæk også selv mere på noget loppejagt og finde nogle flere fund, vi skal putte ind i det. Det kan vi ikke lade være med at gøre, tror jeg. Nej. Jeg håber, at I derhjemme har fået masser af god inspiration til, hvordan I med få virkemidler og en god chat knofedt kan forvandle et sommerhus med potentiale til ens drømmesommerhus. Tusind tak, fordi I så med på første afsnit af Sommerhusforvandlinger.